Hvad så allesammen? Velkommen til. I dag spiller jeg Phasmophobia. Og igen i dag har jeg Henrik med. Hej med jer. Så hvilken bane er det, vi skal spille i dag? Den hedder Wicked View Roadhouse. Okay, og det er for amatører. Det passer lige til os. Ja. Så jeg synes bare, vi skal komme i gang. Okay, så er vi hjemme. Spøgelset hedder Christopher Miller. Den reagerer på folk, som er alene. Så det er jo rimelig træls. Ja, sådan er det. Tag et billede af beskidt vand. Ja. Så skal han lige med. Ja. Okay, jeg tager nøglen. Og så er der to stærke lommelygter til os. Så tager jeg termometer. Tager jeg UV'en. Okay, har du EMF? Ja, jeg har en EMF'er. Okay, så tager jeg en et kamera. Ja. Ja, hvis ikke du tager Ghostbox, så vi kan finde ud af, hvad det er, vi skal have med. Ja, men der sparer, den kan vi altid tage en, tror jeg. Ja. Nu skal vi prøve. Vi prøver bare, ja. Det er sådan et stort hus. Det var bare dejligt. Det er dejligt med stort hus, ja. Så, når klar lige så har dumt der, så var det bare spøgelser over det hele. Øj, der går nok en rungelyd ud herinde. Ja, det synes jeg altid, der det gør man ikke også at høre på. Skal du have en nøgle? Der er en nøgle herinde. Det er til bilen herinde, fordi nogle gange kan de godt larme. Okay. Måske ikke kan nogen her inden. Okay, det lyder som om der var nogen, der gik lige ved siden af mig. Ja. Men, og det var ikke dig. Nej. Beep. Mens videre, der ikke er meget aktivitet. Nej, vi har 5 minutter til at finde rummet og sætte tingene op. Ja. Forestil mig, hun er, han er ovenpå. Ja, det tror jeg også. Men der er også en helt anden side af huset, som vi ikke har været endnu. Ja. Der er vi på døren ovenpå. Bare. Jeg er i hvert fald lige gået op ovenpå. Ja, det kan jeg høre. Og jeg er ikke noget i den anden side af huset. Nej. Han er jo nok ved et toilet, tror jeg faktisk, fordi vi skal jo tage et billede af beskidt vand. Ja, men det er ikke en diskussion med det andre. Jeg har ikke oplevet noget her ovenpå. Med EMF på. Nej, jeg har heller ikke oplevet noget overhovedet. Jeg åbner bare lige skabene, så vi kan gå derind for en sikkerheds skyld. Ja. Det siger jo, hvordan åbner alle dørene op? Så var det bare dig. Okay, jeg tror han er nedenunder faktisk, fordi der er røg temperaturen en lille smule længere ned end alle de andre rum. Okay. Men det var så let, at jeg ikke reagerede på det. Ja, der er i hvert fald ikke noget EMS på, der er til videre. Det lyder som om, der sker noget her. Nej. Der er over et sted, hvor jeg er. Og på det her toilet. Er der noget derinde? Ja. Men han reagerer også kun på folk, der er alene, jo. Ja, det er rigtigt. Ja,
lægge MF-holderen her. Hvad fuck var det for en lyd? Ja. Der er håndtag også. Okay, jeg tænker bare... Jeg smider den der, så går jeg ud og henter nogen et kamera. Så ja. Vi kan se efter ghost ops. Ja. Hvor lang tid tilbage? Kan du se nogen, du kommer op? Vi har 1 minut og 10 sekunder. Okay. Nu er du ude af huset, ikke også? Jo, jeg er ude af huset, men jeg kommer ind nu. Ja, okay, jo. Jo, jeg har endnu computeren. Ude på vej mod bilen, der er lidt... Der er lidt herinde ved bilen, på vej ud af huset. Lige her, der er lidt, der er vibreret, eller gået i gang. Der er ingenting herude. Herover er der noget. Lige her. Derover. Ja, der er lige bippet her. Det er noget, hvor man får tæt på igen, tror jeg. Okay, herude, der er der iskoldt. Han er herude. Okay. Eller der er ikke iskoldt, men den er ved at være dernede af. Okay, vi er frostet nu. Kamera. Ja. Ja. Og gå ud igen, så prøv lige at gå ud og se herude. Ja. Man kan... Så tjekker jeg lige på kameraet. Om ja. Der er noget. Altså, jeg kan se en eller anden grim person foran skærmen. Okay, han forsvandt. Okay. Ja. Er du en spirit box man? Ja, det prøver jeg. Der er ingen... Der er ikke meget hernede ved. Nej. Der sker ikke ret meget lige nu i hvert fald. Jeg kan godt spørge, hvis nogen begår nogen herovre. Jo, jeg kører vandet. Ja, her er nogen. Og det er dig, der kommer op med det. Så er det ikke vandet. Hvor gammel er du? Adult, sagde den. Ja, så EMF, den tager vi på. Nej, ikke EMF. Hvad hedder den? Spiritbox. Spiritbox. Ja. Jeg prøver lige at lade dig være lidt den ene med. Spiritbox. Det er vores militær. Nej, vi har brug for flere ting. Ja, det vil jeg godt. Vi skal have tre ting for at kunne få det specifikke. Ja, så jeg tænker bare, det er bedst, hvis vi bare tager alle tingene ind nu, inden det bliver alt for voldsomt. Ja. Så jeg har fået lidt aktivitet igennem her. Ja. Alle ting. Nu hvad mangler vi format, så? Ghostwriting, den har jeg. Så du har UV, ja. Har du? Ikke den? Ja, den kan lige prøve noget at komme ind. Okay. Den her, den har ikke været ret meget op i hvert fald. Og det er faktisk det eneste, vi mangler. UV'en. Ja, og også ghostwriting, ja. Det burde være det eneste, vi ikke har. Ja. Vi skulle grænse rummet ind. Oh. Ja, den var jeg. Ikke den var jeg? Nå, jeg er fra Vidnavn. Jeg er fra Vidnavn herovre. Der er lyser herovre her. Kan du skrive i bogen? White in the book. Hov, der er jeg. Hånd her. Hvad? Hånd her. Åh, oh, ja. Hånd her. Det markerer vi. Fingeraftryk. Ja. Så mangler vi en mere. Ja. Der har ikke været frostgrader, vel? Nej.
Jeg kan lige tjekke kameraet fra Ghost Ops, kan ikke det? Og... jo. Gør lige. Gør det. Så er det så kameraet et godt sted. Det burde... Der er fuck. Lidt aktivitet den. Ja. Hvad sker der? Jeg så et eller andet i dørvinduet. I bilvinduet. Ja. Ja, jeg kan høre ham gå. Hvad er det, han hedder? Han hedder Christoffer Miller. Christoffer Miller, hvor er du? Fuck, jeg kan høre ham gå. Ja. Sjov, når man slår en night vision fra herinde, så kan jeg ikke se dit lys derinde. Nej. Om jeg smider lige den her ud der på, jeg kan ikke se ham. Hvad? Jeg kan ikke se ham på kameraet nu. Og tænd du lyset. Nej. Det kan være, at han reagerer på dig. Og ikke mig. Det er der jo nogle spøgelser, der gør. Ja, men der, jeg synes ikke rigtigt, der var noget på mig eller. Nej, jeg kan høre en masse footsteps over det hele. Foran mig. Ja. Nu blinker lyset. Ja. Det er lys. Nej, i rummet. Okay. Så... hvad er Ghostbox? Mathmåler reagerede jeg ikke på. Hvor fanden? Hvad var ellers opgave? Du kan tage noget salt. Tage... ja. Ja, tag nogle småtsticks og så en lighter, det kan du prøve. Småtsticks, ja. Christoffer Miller, where are you? Kom, der er lige en, der ringer 2 sekunder. Det er tid, typisk. Jamen, så lader du mig dø. Ja, ja, men jeg kommer nu. Giv mig et tegn. AAAAAAH! Fuck! Henrik! Fuck! Det var tæt på, mand. Er du sindssyg? Hej. Er det efter derude, eller hvad siger du? Talte du til mig? Ja. Ja, lige godt. Ja, jeg tog et billede af ham. Han spawnede lige foran mig. Okay. Mange lys med. Han skulle lige tage ind og dræbe mig. De der småsticks virker kun, hvis du er inde i rummet og tænder dem. Og så går rundt i hele rummet. Jamen, hvordan tænder du? Du skal have dem i hånden. Det har jeg også. Og det kan jeg noget, du har. Hvor er du henne? Jo. Jeg er helt nede i det værste rum. Jeg fik et billede af ham. Ja, hvordan tænder du så? Prøv L, måske. L? Ikke L. Eller F. Prøv F. Ja. Ja, så gå rundt i hele rummet. Ja. Og det skulle så fange ham. Vi har brug for ét tegn mere. Ja. Men hvad skulle give det? Der er ikke frostgrader. Nej. EMF, jeg tror du skal prøve den igen. Ja. Nu er den gået ud. Ja. Og... han er foran fuck, mig. Jeg hørte... han er foran mig, han var lige foran mig. Ind i skabet. Hvor? Ind i skabet. Hvor? Ja, og han var lige foran mig. Der gik en sort skikkelse. Ja, luk. Den anden side. Hvorfor gik du ikke ind i den anden side? Lige det kunne jeg ikke. Jeg kunne høre ham. Han gik gå ind i den anden side, nu. Ja, ja. Jeg tror, det er poltergeist. Hvordan kan du åbne? Jeg kan ikke åbne det. Kan du åbne det? Hvordan kan du åbne, jeg kan åbne? Det ved jeg ikke. Jeg tjekker lige den der bog, og så tjekker jeg poltergeist. Ja.
Det er farligt for os at være herinde, fordi vores sanity den bliver helt lav, og så kan han nakke os med det samme. Ja, det er bare på tatt lige før, han får på tatt lige før, ja. Poltergeist. Det er bare ikke, at han kaster rum og andre ting. Spirit box, ja. Fingeraftryk, ja. Ghost drop, den har vi ikke fået nu. Vi skal have ghost drop, hvis det er poltergeist. Ja, vi skal ud og se, om det er. Men den burde også have lys over. Men du har godt billede her. Er du klar til at gå ud? Ja, jeg er klar til at gå ud. Jeg fik et sindssygt godt billede om. Godt. Jeg så bare lige en sort person, der kiggede lige på. Okay, nej, han er skrevet bogen. Han er skrevet bogen. Du, ja, vi skal bare ud, så tjekker vi den bagefter. Ja. Det er farligt for os at være henne. Åh, tænd nu lyset. Ah, bare gas. Døren. Bare gas, bare gas. Bare gas. Ja, ja. Det kunne da godt være ham, der løb på døren. Det kunne det. Det var det desværre ikke. Hvorfor kan jeg ikke tænde mit lys? Der er måske for smidt lommelygten, ja. Det er F, nej T, hvis du... Jamen, jeg har fundet smidt eller andet. Prøv at høre. Åh, det er ikke rigtig vildt derinde. Ja, han er lige tændt. Prøv lige at komme her og se. Bilalarm er gået i gang. Nå, L. Sidst, det var bogen. Ja, det var bogen. Riding on, må det være. Vi gætter på den on derinde. On. Hvis lige læse, hvad er en on? Ja. Hvad kan on herinde? En on er den mest almindelige ghost, du vil støde på. Den er stadig meget kraftfuld og farlig. Det er som regel opdraget til ved at sørge og forklare død. Unikke styrker ingenting. Svagheder brug små stiks på ånden, og vil stoppe med at angribe i lang tid. Så er det jo det, vi har. Det ved jeg nu ikke. Altså, han angriber ikke, nej, men han er meget voldsom. Hå, vi har også været tæt på at dø, hva'? Ja, meget tæt på. Ja, er det, vi har ikke fået beskidt vand, og vi har heller ikke fået... Bevægelsesfølelse... MS-målen har vi. Bevægelse har bare med uden bevægelsesfølelse. Nej, den har jeg mistet. Ja, jeg mistede den. Okay. Og jeg fik et billede af ham, så det var fint, ikke? Et godt billede. Han går da bare... Jamen, kan du ikke sætte den ind i din journey? Ved billeder? Åh, jo, det kan. Billeder, journey. Det der interaktion, jeg fik et... Jeg kan ikke se nogen billeder af ham. Nå. Det der, der er bare... fucking bange, så jeg trykker bare. Ja. Han går helt amok, den ham der. Ja. Yeah. Man skal have den nøgle for at slukke den. Ja, du tager bare og går den igen. Ej nej, jeg tænker bare, vi er færdige. Det var alt for i dag. Så. Ej nej. Du skal følge Nico Skule på YouTube. Ja, det er fint. Det er fint. Vi kører med et skøer. Og bilen den blinker. Ja, fik der også get on. Det er mig en on. Billeder, $20. Oh, ja. Spitzen klasse. Bone evidence. Nå. Gen optag. Det var det for den gang. Vi ses i næste video. Ja. Hej.